Du får her en opvaskemaskine, som er lidt mere avanceret end de andre i samme serie. Maskinen har et dejligt lavt lydniveau på kun 44 decibel, hvilket betyder, at du uden problemer kan have den stående i åbne køkkenalrum. Derudover er maskinen også i den bedste energimærkning, så hvis du anser dig for at være lidt af en miljøduks, så bør du helt sikkert overveje den her model fra Bosch. Når modellen her er så energivenlig, er det blandt andet på grund af zeolit-teknologien, som anvender et helt særligt naturligt mineral under tørringen. Mineralet gør, at dit service bliver helt tørt uden brug af unødig energi, og så kan den bruges om og om igen, uden nogensinde at skulle udskiftes. Modellen har også mængdesensor, som måler vandniveauet. Derved så anvender den aldrig for meget eller for lidt vand til opvasken. Den er både energi- og tidsbesparende, og det er en fordel for din pengepung og for miljøet. Og hvis det ikke var for meget af det gode, så har maskinen her også en smart energibesparende funktion, nemlig det, der bliver kaldt half-load. Det er ikke altid, man får fyldt maskinen helt op, men alligevel så trænger man til at få vasket op. Det er ikke noget problem mere, da du har det her program for en halvt fyldt maskine. På den måde så sparer du ikke kun på energien og vandet, men du sparer også på tiden. For at holde hygiejnen i maskinen i topform, så kan du tænde for maskinkær. Det er et specielt program, der fjerner fedt og kalkaflejringer, så nu kan du også sikre dig en konstant, ren opvaskemaskine. Den har også en indbygget sikkerhed, som hedder AquaStop. Den går simpelthen ind og lukker for vandtilførslen. Hvis der er en lækage på slangen, så står du altså ikke pludselig med vand i hele køkkenet. Husk lige for en god ordens skyld at måle efter, om du har plads til den i dit køkken. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.